Psykiatrien i Region Sjælland har et 3-årigt projekt, der har til formål at hjælpe unge i alderen fra 15 til 25 år med tegn på psykose til, at de kan få tidligere hjælp end hittil. Det er jo sådan, at ca. 500.000 danskere har en psykisk sygdom, og 2-3% af danskerne har en psykose. Og hver anden familie risikerer løbende igennem deres liv at få kontakt med behandlingssystemet. Og det, vi skal tale om i dag, det er nemlig regionens projekt TOP, og det vil sige tidlig opsporing af psykose. Og der har jeg som gæster her klinisk psykolog Mette Damsgaard Hansen og tidligere patient Trine Lindhardt Rock. Og jeg er rigtig glad for, at I vil komme og fortælle os om netop det her emne, og jeg vil gerne sige velkommen til jer. Og jeg vil gerne starte med dig, Mette, for at høre... Hvad dækker projektet TOP? Ja. Men TOP det står jo for tidlig opsporing af psykose. Og vi dækker jo altså det, man inden for europæiske diagnostik kalder F20-spektret, og det vil sige alle psykoserne, bortset fra F21-skizotypi. Og det vil så sige, at vi dækker både skizofrenierne og de kortervarende forbigående psykoser, de paranoide psykoser, de skizoaffektive psykoser, og også organiske psykoser og stofpsykoser. Så det er sådan alle psykoser, vi dækker, inden for, altså, som de manifesterer sig, kan man sige, fra 15 til 25 år hos unge. Nu nævnte du en masse navne. Hvad er en psykose? Ja, en psykose det er jo, at du har svært ved at skelne mellem virkelighed og fantasi. Og der kan være en række forskellige symptomer jo, at du hører stemmer er meget klassisk, ikke? Det kan være sådan, at du har en oplevelse af, at tiden skrider ligesom for dig. Du har ikke en normal oplevelse af tiden. Du kan ligesom høre dine tanker højt inde i hovedet. Og, altså, der er en række forskellige symptomer på psykose. Ja, men det kommer vi mere ind på. Hvis jeg nu siger ord psykisk lidelse, hvad vil du så svare? Hvad er det? En psykisk lidelse? Ja. Men det er jo mange ting, altså det er jo også andet end psykose, det kan jo være depression og angst og altså andre former for lidelse, ikke? I psyken. Ja, det er et stort område. Det er det. Hvad er ideen med, at man har lavet det her projekt, TOP-projektet? Ja. Altså selve ideen bag TOP, det er jo, at man går ind så tidligt som muligt og opsporer psykosen, sådan at man kan sætte ind med behandlingen. Så hurtigt som muligt, kan man sige. Altså, der ved man ligesom, at den periode, hvor psykosen er ubehandlet, det før man kommer ind der, det ser bedre prognosen. Ja. Hvem står bag det her projekt? Ja, det gør Region Sjælland jo, og Kompetencecenter for debuterende psykose. Og der sidder vi jo så 4 i selve topteamet, og har en ledende overlæge på Kompetencecentret. Ja, men så er det jo oplagt at spørge, hvem henvender I jer så til? Ja, vi henvender os til unge og unge voksne på 15-25. Ja. Nu er det jo sådan, Trine, at du har selv været ramt af psykose. Det må man sige, altså. Ja. Hvordan oplevede du det? Jamen, altså, man skal jo fortsætte. Altså, der er 2 billeder, jeg kan give. Den ene, det er, at har du prøvet om morgenen, lige før du står op af sengen, så vågner du. Og så er det som om, at du er i sådan en slags dvaletilstand. Du skal lige finde dig selv, og så kan du stå ud i sengen. Kender du det? Det har du aldrig prøvet. Du er simpelthen en af dem, der vågner lige fra starten, du slår øjnene op. Måske. Okay. Men jeg tror, der er rigtig mange mennesker, der kender det der med, at lige når man vågner, så er verden sprød, og man er selv sprød. Og man skal lige samle sig selv, og for de fleste mennesker, der tager det måske 10-15 sekunder. Eller måske 1 minut, måske 2 minutter. Når jeg har prøvet at være psykotisk, så har det fyldt hele min dag. Fordi at jeg har besvævet et sted mellem det ikke at være i verden og være i verden. Det er den ene ting, jeg kan sige. Den anden ting er, at man skal forestille sig, at man ikke har ret til sine egne tanker. At man er ikke selv rationelt, logisk bestemmende eller følelsesmæssigt sansende bestemmende over, hvad det er for nogle tanker, man får. Og nogle gange så kan tingene blive så overvældende, at man ser noget, der ikke findes. Sådan har det været i mit tilfælde. Jeg er ikke en af dem, der har hørt særlig mange stemmer, men man ser ting, der ikke findes. Vil du kommentere på det?
Ja, altså men psykose kan jo være mange forskellige ting, ikke? Altså det, at du har oplevet det på en måde, og andre oplever det på en anden måde. Og, altså der er forskellige typer af skizofreni også, og forskellige udfoldelse af psykose, ikke? Altså, der er nogen, der får nogle symptomer, og andre får nogle andre. Der er også, man kan jo også give et andet billede. De fleste børn prøver, det er sådan en helt klassisk billede, de fleste børn prøver, at når de er i 10-årsalderen, så for eksempel så dækker de bord på en bestemt måde, fordi så betyder det noget for dem, om de giver tallerken først til deres mor, eller til deres far, eller et eller andet. Det er sådan en lille leg, de har, den har en betydning for dem. Det er helt normalt i et barns udvikling. En psykotisk vil sidde fast i det her. En anden eksempel kunne være, som mange også har prøvet, at børn, de prøver at lade være med at gå på stregerne mellem fliserne, fordi at det har en betydning for dem i den her udviklingsfase i deres liv. Hvis man er en patient, som får en psykose, eller et menneske, som får en psykose, så kan man måske risikere som voksen at tro, at hvis jeg træder på striberne, så eksploderer huset ved siden af mig. Mm. Altså for at tage det ud ekstremt. Ikke at jeg har prøvet det. Men. Når du nu nævner sådan nogle ting, er det så symptomer på, at der kan være noget i optræk? Altså er de der. Det er så er de der. Det er det. Altså det er jo så de der tvangshandlinger og tanker, du er inde på der. Det ser man også tit hos psykose, at der kan være OCD-lignende træk som en del af det. Hvad vil det sige? OCD? Ja, altså OCD, Obsessive Compulsive Disorder, altså på engelsk, ikke? Altså, men tvangshandlinger og tvangstanker, det kan være en del af psykosen. Mm. Det kan også være noget styringsoplevelse. Mm, det har du der. Også oplevet måske. Nej, men det er der andre, jeg har mødt, ja. Der har prøvet. Og hvad hedder det? Altså, der er alle de positive symptomer, og så er der de negative symptomer, kan man sige. Hvad er positive symptomer? Det er dem, der er sådan manifest psykotiske, hvor at, altså, man hører stemmer, man ser noget, der ikke er der. Man kan føle, at man flyder i et med bordet. Eller det er sådan de udfoldede psykotiske symptomer. Eller man mærker, at der er noget, der bevæger sig på ens krop, ja. Eller et eller andet. Det kan også være en måde at have en psykose. Hvor negative symptomer er for eksempel nogen, som ligner lidt depression, hvor at man trækker sig ind i sig selv, man bliver trist, man bliver ked af det, man kan blive angst, ja. man kan have en masse tegn, som normalt ligner en depression, men det er faktisk ikke en depression, fordi den hænger sammen med den psykotiske lidelse. Er det rigtigt forklaret? Ja, altså man ser tit de negative symptomer først, ikke? Altså med tilbagetrækning og isolationstendenser. Det du siger, der ligner depression, ikke? Som kommer, det er lidt forskelligt, hvordan det udvikler sig hos den enkelte, ikke også, men altså ja, der deler man det op med altså de negative symptomer og de positive. Ja. Nu nævnte du, at du havde været ramt allerede som 8-årig. Ja. Hvordan oplevede du det? Kan du huske det? Jamen altså, jeg oplevede det jo sådan, så at jeg havde en fornemmelse af, at der var noget galt. At der var noget, som ikke var en bevidst handling i det, der var det 8-årige barns trine, men som stammede fra noget, som ikke var rigtigt. At jeg ikke går hen og reagerer på det før mange, mange år senere, og lever med min sygdom i rigtig mange år, har jo at gøre med, at jeg havde så gode livsbetingelser som barn. Jeg havde fantastiske livsbetingelser i det miljø, jeg voksede op. Så jeg kunne hele tiden få øje på børn, som havde det meget værre end mig. Børn, som kom fra brudte hjem, børn, som havde alkoholiske forældre, børn, som blev udsat for vold eller misbrug, eller som ikke havde til dagen og vejen. Mm. Og så tænkte jeg jo, altså, hvem er jer, der skal komme og klynke her, når jeg har alt, hvad man burde kunne ønske sig? Er det ikke usædvanligt? Altså, det er da usædvanligt, at man har altså, mange ressourcer og styrker også. Altså, men det findes jo i alle mennesker. Men det er jo lidt synd, at du ikke på den måde sætter. Altså, du har lige så meget værdi til at sige, at jeg har noget her, som ikke er. Det stemmer ikke rigtig helt overens med, hvordan jeg tror, man skal have det. Eller, fordi selvom der er nogen, der har det dårligt, så er din smerte jo også en smerte, ikke? Som man skal tage alvorligt. Så, men der altså, er det jo, jeg synes, at sådan et projekt som det her topprojekt, og det, at man i samfundet som sådan har fået meget større fokus på de psykotiske lidelser, for det havde man altså ikke for snart 30 år siden i samme grad, som man har nu.
Det gør jo, at der er unge mennesker, som vil kunne få information af deres pårørende, og som netop vil kunne sige til barnet eller den unge, det her, det skal du gå ud og få noget støtte og noget hjælp til, og kunne rette på de proportioner. For det er også vigtigt at sige, at når man har en psykotisk lidelse, så noget af det første, som ryger, det er proportionerne. Mm. Det er ting, som egentlig ikke er vigtigt. De bliver meget vigtige. Og ting, som er meget vigtige, de bliver negligeret. Nu nævnte du selv, at du har haft en god barndom, og så kan der være de børn, som bliver mobbet osv. Fordi hvis en forælder konstaterer, at sit barn kommer hjem og sidder, så er det jo, klokkerne skal begynde at ringe. Ikke? Det må man sige. Ja. Men... Ja, men det er jo netop de, altså, hvor man begynder at trække sig tilbage og trække sig ind i sig selv og bliver mere indadvendt. Og det ser man tit hos børn. Altså, man har fokus på altså, skizofreniforme symptomer hos børn, men man kan ikke rigtig diagnostisere det så nøjagtigt endnu, fordi det er nogle symptomer, der også kan ligne symptomer på andre psykiske lidelser. Du spurgte før til, hvad er en psykisk lidelse, og det er jo mange ting, og det er meget bredt, ikke? Hvor at nogle symptomer kan ligne det samme, men hvor der kan gemme sig en patologi bagved, der er meget forskellig. Fordi... En eller anden opdager jo, nu sagde du, at du selv blev klar over det, men lad os nu sige, nu er der nogle symptomer, og så på et eller andet tidspunkt bliver man vel klar over, at man skal søge hjælp. Hvordan fik du hjælp i første omgang? Jamen, det gjorde jeg i en alder af 24, der fik jeg den første rigtige hjælp. Jeg tog selv et forsøg på hjælp, da jeg gik i gymnasiet gennem en ven, som henviste mig til en skolepsykolog, og aldrig er blevet mødt af noget så inkompetent i hele mit liv. Og hun burde, hvis det havde været i dag, så burde den skolepsykolog med det samme have sagt, der findes noget, der hedder top, og der skal de hen og kigge på dig, og finde ud af, hvad der videre skal ske. Men jeg ryger først ind i behandlingssystemet som 24-årig, fordi min mand, han bryder armen rundt på mig og siger, Trine, det nytter ikke noget. Du har det ikke godt nok. Du skal have noget hjælp, og det skal være nu. Ja, fordi det er jo vigtigt, det er jo det også projektet går på, at man får hjælp. Det er også et spørgsmål, om man selv vil konstatere, at nu har man brug for hjælp. Det er en selverkendelsesproces også, ikke? Altså, man skal ligesom finde ud af, at man har noget, der er anderledes, og det skal man ligesom acceptere. Man skal ligesom, altså man lukker sig jo lidt ind i den der verdensforståelse, man har, ikke? Og nogle gange så har man brug for, at der er nogen, som Trine siger, altså hendes mand griber fat i hende og siger, du har det ikke godt nok, altså, og kan se det udefra, fordi, der er jo tydelige symptomer nogle gange på, at man har det dårligt. Og der er det vigtigt, at pårørende ligesom ikke bare lader stå til, eller altså faktisk drage omsorg for, at vi drager mere omsorg for hinanden, når vi ser, at nogen har det dårligt. Ikke? Og så tror jeg også, at det er væsentligt, at man er opmærksom på, om folk har en lidt for levende fantasi, hvis man kan sige det. Fordi det kan jo være en måde, når det er børn eller det er unge mennesker, at se, at de lever sig lidt for meget ind i den fantasi, de snakker om. Fordi det er jo vigtigt at forstå, at spektret af unge mennesker, som har en psykotisk lidelse, er lige så stor som spektret af unge mennesker i al almindelighed. Det vil sige, at der er folk, som har meget få ressourcer, og der er folk, der har mange, mange ressourcer. Men et er jo så, at, skal vi sige, at nu har den pågældende erkendt, at nu må jeg søge hjælp. Men hvis nu det er nogle pårørende, der står og ligesom skal prøve at overtale den pågældende, hvad er redskabet så? Fordi det kan jo også være en svær opgave. Det kan det. Altså det første skal jo være, at man ikke har berøringsangst, ikke? Men den skal man ligesom ud over. Og så skal man selvfølgelig have lidt mod til at kunne gøre det, at man ligesom tager hul på. Men det vigtigste er jo bare, at man lytter og er nærværende og altså spørger, hvordan har du det? Og altså ikke altså er bange for det. Så tror jeg, vi har en samfundsopgave for, at man er i stand til det. Fordi man kan sige, at den store hurdle i det her er jo netop det med, at den enkelte unge mellem 15 og 25 for at komme med og kunne blive diagnostiseret, er i stand til at sige, at jeg vil have noget hjælp, det er, at man ikke er bange for, at man bliver smidt ud af samfundet. Og man ikke er bange for, at folk fjerner. Jeg har selv en historik, hvor jeg har ikke mistet en eneste ven. Jeg har ikke haft nogen som helst problemer med min familie på, at man har været i den her erkendelsesproces om, at jeg havde den lidelse, som jeg havde. Og at vi som samfund ikke alle sammen tror, at hver gang man har en psykotisk lidelse, så tror vi alle sammen, at vi er Napoleon. Og så render vi rundt inde i et hjørne og sutter på væggen, fordi det er altså ikke nødvendigvis det, der er tilfældet. Korrekt.
Jamen det er rigtigt, altså der er nogle myter og fordomme om, hvad psykose er, ikke? At man er bindegal, og man ligesom er fuldstændig forrykt, og selvfølgelig har man da noget, hvor at man har noget sindssyge ind over, ja. Altså når du er psykotisk, men man kan, nogle har jo et arbejde, og intelligente mennesker, og er meget kreative, og kan udfolde sig stadigvæk, og du ikke kan se på dem, at de faktisk har skizofreni. Ja, fordi det handler jo om, at, skal vi sige, dem der står udenfor, at man får det som en naturlig ting at tale om det, og tale med dem om deres sygdom. Ja. Så jeg tror, at vi har en opgave som samfund, og det synes jeg, at jeg kan se en bevægelse, hvor vi er på vej derhen, ja. Nu, hvor at den samme bevægelse, som der har været i forhold til depression for 10 ja. År siden, nu er det faktisk legalt i de fleste kredse, at tale om, at man kender nogen, der har en depression, eller at folk selv taler om, at de har en depression, og alle ved, at du kan komme igennem den og ud på den anden side. Det er ikke det samme, at du kommer ud på samme måde på den anden side, som da du kom ind. Det kan godt være, at der er nogle mellemregninger, du er nødt til at regne med resten af dit liv, men det er blevet acceptabelt i samfundet, at man kan have en depression. Og der har vi brug for, at man, det også er samfundsmæssigt acceptabelt, at man kan knække sindet i en grad, sådan som man får en psykose. Mm. Og der tror jeg netop, det er det her med, at angst og psykotisk angst er meget mere, det er noget, som vi ikke tør røre så meget ved, fordi depression, det er mere almindeligt, altså tristhed kender vi alle sammen. Mm. Men altså psykose, det er noget fremmed, og noget meget anderledes, som vi er bange for. Og det er det, der gør, at ligesom at det stadigvæk er tabu, ikke? Altså, og at dem, der lider af psykose og skizofreni, altså bliver stigmatiseret, og det er de ikke fortjent, fordi de har en smerte i forvejen, kan man sige. Og det er vel også centralt at sige, at der findes mange forskellige former, som du snakkede om i starten. Det vil sige, at vi er meget vant til, at hver gang vi hører ordet psykose eller skizofreni i mediebilledet, så er det fordi, der er en sindslidelse, som har begået et røveri, og som samtidig var paranoid skizofren. Men for det første er det ikke alle paranoid skizofrene, som er kriminelle, og for det andet, så er der masser, som har en psykotisk lidelse, som ikke er paranoide, og som ikke nogensinde begår noget kriminelt. Altså. Det er jo en gruppe for sig, kan man sige, dem der er inden for det retspsykiatriske felt, hvor der er kriminalitet, ikke? Og det er jo en anden gruppe, kan man sige, som også har brug for hjælp, ikke? Men man må bare ikke tro, at det er os alle sammen, der er så nogen. Er kriminelle, ja. Nej. Fordi I har jo også allerede sagt, at der er mange typer, men det korte og lange, det er jo, at man skal prøve at observere dem, og så prøve at hjælpe folk til at få noget behandling. Mm. Hvad kan behandlingen så gå ud på? Ja. Hvis nu er der en forælder, der konstaterer, at ens barn sidder hjemme og er ked af det osv. osv. Hvad vil jeres råd så være? Ja, altså det vi gør i top, det er udredning. Ja. Og hvad hedder det? Altså vi går ud og laver klinisk vurdering og en udredning af psykose. Så man kan ringe til os på vores hotline og få en samtale. Det er ligesom første skridt, om så det er den pårørende eller den pågældende selv. Det kan også være egen læge, der ringer, og det kan være kommunalt regi. Det kan være alle, der ringer, som har en mistanke om, at der er noget galt. Og så det første skridt, det er, at man har en samtale med os. Så vurderer vi i telefon, om der er noget relevans i det her i forhold til psykose. Så tager vi ud og møder borgeren der i nærheden af, hvor vedkommende bor, ikke? Som regel i distriktspsykiatrien møder vi borgeren, og så laver vi altså det, der hedder et skipans-interview, som er sådan et udredningsinstrument, hvor vi kigger på altså de positive og negative symptomer, ikke, og de generelle symptomer, og laver generelt altså en klinisk vurdering og vurderer, om der er psykose eller ej. Så henviser vi videre, hvis vi mener, der er psykose, til det rette behandling, og det er så det, der hedder opusbehandling. Hvad er det? Ja, det er jo sådan et 2-årigt behandlingsprogram, hvor at man får en primær kontaktperson. Det er som regel en sygeplejerske, det kan også være en psykolog, der sidder der, som man har kontakt til. Og så er der også, hvad skal man sige, altså møder for pårørende, hvor man kommer ind til psykoedukation, og der er selvfølgelig også noget medicin, hvis der er behov for det, og samtaler med kontaktpersonen. Så altså, hvis det havde været mig, der havde været i den situation, hvis jeg havde været så heldig, at det her havde eksisteret for 20 år siden, da jeg var 16, så ville der være sket det, at min mor for eksempel havde taget telefonen og havde ringet og fået Mette i røret, og så havde Mette sørget for, at jeg næste morgen stod sammen med min mor
nede på fjordens distriktspsykiatri, og så havde Mette talt med mig i et par timer, og havde konstateret, den unge pige der, hun har godt nok et problem med fantasi og virkelighed. Hun skal have noget hjælp, og det skal hun have nu. Så hun sørgede for, at jeg bagefter var kommet ind i det her Opus-program. I det her Opus-program, der ville jeg blive taget vel imod af fagpersonale, af psykologer, sygeplejersker, psykiater. Og de ville sammensætte et program til mig, som varede minimum 2 år. Hvor at jeg var i stand til for eksempel at kunne gå i uddannelse, samtidig med, at jeg fik min behandling. Så for måske, hvis jeg var 18, 19, 20 år og boede hjemme hos mine forældre, for jeg havde ikke kræfter til at flytte hjemmefra, støtte op om, at jeg var i stand til at få et selvstændigt liv, hvor jeg flyttede hjemmefra. Alle de ting. På alle måder pakke mig tæt ind, vurdere, om jeg havde brug for en eller anden form for medicin, men ellers sørge for, at jeg fik den samtalepi, og også måske den sociale støtte i mit nye hjem, hvis det var, at jeg var flyttet hjemmefra, var 24 år gammel eller et eller andet, sådan så jeg var i stand til at kunne genvinde fodfæste i livet. Så hvis jeg skulle sige det på sådan. Så jeg kunne komme på arbejdsmarkedet og kunne udnytte de ressourcer, som jeg nu engang var i besiddelse af. Også fordi at Opus-projektet, ligesom topprojektet her, går ind og kigger på den enkelte unges ressourcer. Hvad kan den unge, når det er, at man sorterer handicappet fra? Hvad er det, handicappet forstyrrer det her unge menneske i at fuldføre? Og hvordan går vi ind og arbejder? Hvordan giver vi den her unge en mental kørestol, sådan så den unge kan klare sig i fremtiden? Må jeg godt spørge? Det vil sige, at du bor hjemme, og så kommer du bare hen til behandling. Hvor tit er den behandling så? Jamen, altså, så vidt jeg er orienteret, så er den lidt forskelligt fra den enkelte patient, for det kan komme an på, hvor meget den unge lider. Men det kunne for eksempel være 2 gange om ugen. En gang til individuel samtale, og en gang til gruppeterapi. Og det vil sige, så er de også tilrettelagt i nogle tider, sådan som man er i stand til at kunne passe for eksempel arbejde eller læreplads eller undervisning, skolegang, alle sådan nogle ting samtidig med. Men du bor i dit eget hjem. Ja, men jeg vil bare lige tilføje, at altså, sygeplejerskerne og psykologerne tager også hjem til patienten. Ikke? Altså, så det er også, hvis man har det rigtig dårligt, så kommer behandleren hjem til en. Ikke? Ja. Men det består dels af individuelle samtaler, og så med grupper, det vil sige... Ja. Og medicinering, hvis der er brug for det. Ja, det, men altså gruppe, det vil sige nogen, der er i samme situation. Præcis samme situation, ja. Jamen, jeg vil også godt lige spørge med hensyn til, du er ikke indlagt, men hvad så med medicin, er der også det i sådan et forløb? Ja, i sådan et Opus-projekt, der kan sagtens være medicinering. Jeg har haft perioder, hvor jeg også selv har været medicineret. Ja. Nogle kraftigere end andre gange, og har været super glad for det, når jeg endelig har fået noget, der virker. Ja. Det kan være nødvendigt, ikke? Altså det er det jo ofte, når det er psykose, at man er nødt til lige at skal have noget medicin i en periode. Så kan man jo justere på det. Det er jo en læge, der står for at ligesom tage vare på den del af det. Og der tror jeg, det er vigtigt at se den her, det hedder psykofarmika, sådan noget medicin, man får det med. Men det er vigtigt at se det på samme måde som sukkersyge patienter får insulin. Og sige, det er noget, der gør, at man er i stand til at kunne have en normal tilværelse i en eller anden grad. Men i forhold til, hvis man har en psykisk lidelse, man får sit præparat, så er man også der, hvor man rent faktisk kan gå i gang med at arbejde med sig selv. Fordi man dæmper symptomerne. Man dæmper jo de psykotiske oplevelser, eller angsten, eller hvad det kan være. Så man er i stand til at kunne lave det grundlæggende arbejde og kunne komme videre med sit liv. Ligegyldigt, om det liv ender i en fattiggjort uddannelse og fuldtidsbeskæftigelse, eller om det ender i en eller anden form for støtte resten af livet, eller hvad det gør. Ja. Er det så ikke vigtigt, altså når du nu er i sådan et behandlingsforløb, så er der jo grænser for, hvor meget du kan tåle af belastninger, forstået på den måde. Kan du føre et helt normalt liv? Så kunne jeg have lyst til at spørge dig, hvad er et normalt liv? Ja, så vil jeg sige, du har et deltidsarbejde eller et fuldtidsjob. Samtidig med, at man går i psykiatrisk behandling, det gør jeg. Okay. Ja. Det er ikke noget problem. Ja. Det kommer an på, hvor du er henne i din sygdom, og det kommer selvfølgelig også an på, hvad det er for en arbejdsplads, du har. Ja. Men det kommer måske også an på, hvor længe du har lidt af den sygdom, inden du kommer under behandling. Nej, ikke nødvendigvis. Det er ikke nødvendigvis sådan en ligefrem eksplosion. Det er selvfølgelig meget individuelt, hvor mange ressourcer du har, altså ved siden af din sygdom, kan man sige.
altså i din personlighed? Altså personligheden betyder jo meget, altså i forhold til, altså kan du trække på nogle andre kræfter i din personlighed, hvor du ligesom har ressourcer, ikke? Men det er jo ikke alle, der har selvfølgelig. Der er jo nogen, der ikke kan klare det. Ja, ja, selvfølgelig. Altså så på den måde spektret er jo meget bredt også, ikke? Og det er jo rigtig godt, des flere, der kan. Mm. Men altså jeg har været indlagt i døgnindlæggelse på et tidspunkt på et super afsnit nede på fjorden, som var specielt rettet, det fandtes dengang, specielt rettet mod unge mennesker med psykoser. Der sad jeg så skrev en universitetsopgave, en bacheloropgave, samtidig med, at jeg var indlagt. Mm-hmm. Fordi det holdt mig jo fast i livet. Så på den måde, så er der meget forskel på det, og der var andre, som brugte mest af tiden på at sove, og bare lige klare sig igennem dagen og vejen. Så det er vigtigt at møde den enkelte der, hvor de er, og støtte op om, at de finder frem til det, der er kernen af dem. Fordi der har været al den her frekvensstøj i form af de psykotiske lidelser. Det går jo ind og piller ved, hvordan man ser verden og hvordan man ser sig selv. Så man er jo nødt til at få sådan en median af normalitet tilbage i sin tilværelse. Hvordan har du oplevet sådan en behandling? Hvad har det gjort for dig? Det har givet mig livet. Jeg var død, hvis ikke jeg havde fået den behandling. Hvis vi nu ser på, at der er jo nogle pårørende. Hvordan kan man fra behandlingssystemets side hjælpe dem til at støtte en person, der er psykisk syg? Ja. Hvad har I, man er ja, til dem? Altså det er jo så i OPUS-programmet, hvor at man, altså man indkalder de pårørende, at man tilbyder de pårørende at komme ind og få noget, og psykoedukation, som patienten også får, ikke? Altså med en undervisning. Ja. Og altså der taler man jo om, altså med de erfaringer, man har som pårørende i de grupper, ikke? Altså, hvordan er det at være pårørende? Hvad kan man gøre? Altså, så det får man professionel hjælp til, hvordan man er pårørende også, ikke? Hvordan har du oplevet som, skal vi sige, psykisk syg, det må du gerne ude sige, i dit job? Hvordan er du blevet modtaget af dine kollegaer? Hvordan har de ligesom taget situationen? Jamen, det er jo interessant, fordi det her er jo rigtig grænseoverskridende for mig, for der er rigtig mange af mine kollegaer, som ikke ved, at jeg har haft psykoser. Men jeg er helt afklaret med det. De ved alle sammen næsten, at jeg har haft en psykisk lidelse, men ikke ligefrem psykose. Jeg plejer at sige det til min nærmeste samarbejdspartner, og det er altid helt fint. Det er fuldstændig uproblematisk. Jo, men betyder det ikke noget for en selv, hvis man har en psykisk sygdom, at omgivelserne har forståelse for, at man kan have det forskelligt, ikke? Jeg synes jo, at som du også siger, vi har en samfundsmæssig opgave, fordi altså, det er jo det her med stigmatiseringen af dem, der er anderledes, og det her med, at altså, det er noget, vi er bange for med psykose, fordi det er så fremmed, og så noget, vi ikke rigtig ved, hvad er. Ja, det er dybt ligesom skræmmende, fordi jeg tror, det vækker noget ind i os selv. Ja. Alle sammen for, tænk, hvis man mistede forstanden, fordi det er jo det, man gør i en eller anden udstrækning. Alle kan jo blive psykotiske. Og alle mennesker, hvis de er under de rette omstændigheder, så kan de blive psykotiske. Forsøg at vise. Så jeg tror, det skræmmer alle fra videresands. Tænk, hvis det var mig, der ikke længere kunne tro på, hvad jeg selv tænkte. Og andre mennesker har jo brug for at sammenligne sig, altså den sociale sammenligningsteori, hvor man ligesom sådan altså kan komme til at være fordomsfuld og altså dømme andre, eller måle sig i forhold til andre, i stedet for at prøve at være åben og tænke på, altså der skal være plads til noget, der er anderledes. Og man har andre ting end den anderledeshed også. Ja. Altså det er jo bare en del af en, ikke? Jeg tror, det er meget vigtigt, at når man selv har en psykisk lidelse, at i sin kontakt med andre mennesker, sørge for at fortælle andre mennesker, min psykiske lidelse er det, der er mindst interessant om mig. Mm-hmm. Det, der er mest interessant om mig, det er alt det andet, jeg kan, alt det andet, jeg tænker, alt det andet, jeg gør. I virkeligheden er min psykiske lidelse det mindst interessante ved mig. Den unikke person, du er. Ja, lige præcis. Men det vigtigste budskab, det er næsten at få ryddet tabu af vejen, sådan det bliver en ting, man kan tale om, fordi det vil støtte både den ramte og dem, der går rundt om grøden, som katten gør det. Ja. Så her til sidst vil jeg gerne sige jer tak, fordi I ville komme og fortælle om det, og jeg håber, at I på enhver måde kan få jeres budskab ud.